sig frem hele vejen fra Vestjylland. John Fisker Lusing Jørgensen. God aften, København. I er det smukkeste, jeg har set i mange, mange år. Det skal I bare vide. Og når man så tænker på, at det her det foregår over hele landet, fra Bornholm til Holstebro, i Nordjylland, på Fyn, det er helt fantastisk. Da menneskerettighederne fyldte 35 år, der sad jeg på et lille kollegieværelse i Lemvig og skrev håndskrevne breve til Amnesty International, som de kunne sende ud til statsledere rundt omkring i verden og bede dem om at overholde menneskerettighederne. Da menneskerettighederne fyldte 50, der sad jeg på et værtshus i Struer og lavede musikarrangementer for at samle penge ind til at støtte menneskerettighedernes kamp. For vi har oplevet et folkedrab i Rwanda, og vi har set en krig på Balkan, så det var rykket tættere på. Nu fylder menneskerettighederne 70 år, og nu står jeg og kunne hjælpe med i hjertet af hovedstaden i mit eget land og siger kæmp for menneskerettighederne her, for de er under pres. Som flere af de tidligere talere har sagt, jeg har aldrig nogensinde troet, at jeg skulle opleve det i mit eget land. At jeg skulle se, at vi får love, der sætter børn i fængsel og lejre. At vi skulle opleve, at nogen straffes hårdere end andre, på grund af det sted, de bor. Jeg har aldrig oplevet, at vi skulle finde ud af, at vi ikke selv må bestemme, hvordan vi går klædt. At vi skulle tvinges til at give hånd til folk, uanset om vi vil eller ej. Når jeg har sejlet rundt i verden, så har jeg pralet af mit land, mit elskede Danmark, for jeg elsker virkelig Danmark. Jeg har pralet vidt og bredt om de rettigheder og den frihed, vi har her. Og jeg var ved at opgive håbet. Jeg begyndte at føle, at der var ikke rigtig noget, man kunne gøre ved det her. Men så gik det op for mig, det var der. For det hele det starter herinde. Da de kom efter min datter, så sagde jeg, nej, fandme nej. Jeg tager mit Danmark tilbage. Og jeg har det som nyforelsket. For det land, vi bor i, det er fantastisk. Vi har så mange fantastiske ting at bygge på, og det skal de ikke få lov til at ødelægge. Jeg har fået et nyt kælenavn nu. Fisker Lusing. Men jeg kan sige jer, hvis ikke det her, at I samles her, og folk samles over hele landet, kan betegnes som en flammende og syngende lusning, som de skal kan høre helt inde på Christiansborg. Hvis ikke de kan det, så ved jeg den onden fløjt med ikke, hvad der skal til. Og det her er ikke noget, der bare stopper i løbet af en uge. Det er et langt sejt træk. Men vi kan se, at jo længere tid der går, hvor vi har haft menneskerettighederne, jo mere kommer de under pres. Så kan vi også hurtigt se, at det er ikke noget, vi kan give slip på. Vi kan ikke sige, at det går nok, og de er jo skrevet ned. Nej, der er det hele tiden rokkes ved dem. Og det har vi set flere gange i vores historie, at det kan lade sig gøre. Man ændrer på lovene, man ændrer på ordene, man laver nye ting hele tiden. Og det skal vi kæmpe imod. Når vores politikere de siger, at det er bedre, at vi har vores egne love, vores egne regler og vores egne rettigheder, så er det sgu, vi skal til at passe på. For menneskerettighederne er netop lavet, for at vi kan holde dem i ave. Så ikke det er de folk, der sidder i regeringerne, som bestemmer, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. For i mine øjne,
der er der ikke noget, der hedder mine rettigheder. Det hedder vores rettigheder. For hvis ikke de mennesker, der står ved siden af mig, har den samme frihed og de samme rettigheder, som jeg har, så er min egen frihed og min egen rettigheder en illusion. Og derfor er det vigtigt, at vi værner om hinanden, om hinandens rettigheder. Så derfor vil jeg bede jer om nu at dreje hovedet og kigge på den, der står ved siden af jer. Kig et andet menneske ind i øjnene og med ord sige til dem, jeg værner om dine rettigheder. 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 Tusind tak, fordi I dukker op her. Det er så vigtigt, det I gør for hinanden og for alle mennesker her. Min danskhed og min mellemmenneskelighed, de hænger uløseligt sammen. Og de kan ikke spæres ind bag en grænsebomme. No matter what. Så en sidste hilsen til jer inde på Christiansborg. Ja, I behøver ikke at overveje, om I skal ændre lidt i reglerne. For jeg har tænkt mig at ændre hele spillet. Tak til jer alle sammen.